Før blev der solgt Bavaria og Dufour-både her. Men bådmæleren har stadig en salgsbro i Egå Havn. Hvorfor er I flyttet herop i Risskov? Det har vi gjort for at få vores ting samlet. Tidligere havde vi jo på 4 forskellige lokationer. Et sted, hvor vi havde både inde og stå i en hal. Reservedelen var et andet sted. Kontoret og båden var så i vandet et fjerde sted. Folk de går rundt her sådan i flere timer. Fra den ene båd til den anden og frem og tilbage. Man kan sådan sammenligne hele tiden. Og som temperaturen er i dag, som vi har set, der er det jo ikke særlig rart at gå rundt ned på en havn. Der har vi det her. Båden er ren og pæn. For os, der skal vi bare vaske dem med en gang og stille dem ind i hallen. Så bliver de ved med at være pæne. Hvis de ligger ude i marinaen, så skal vi være efter det hele tiden. Nu ser vi jo en Bavaria 46 her, og vi ser jo herinde i stort set skjorteærmer, hvor vi kan gå rundt og vise båden frem. Vi kravler ned på gulvet, hvor vi sidder ved siden af kølen på en Bavaria 36. Her kan vi jo så se, at kølen er i orden, roret er i orden, propel og drev, at der er ingen fejl og mangler er ved det. Tak for besøget her i Risskov, og på gensyn en anden dag. Vi har jo mellem 30 og 50 både til at stå her, og vi er jo altid friske til at give et rigtigt Lars Larsen tilbud.